Det fedeste ved Frederiksværk køb. Det er maden. Det må helt klart være, man kan engagere sig. Min linje passer til mine færdigheder. Okay. Det fedeste ved Frederiksværk køb, det er helt klart festerne. Men det er lort, for der bliver altid smidt ud. Det er også lidt smidt ud af biologi. Det er da også fedt, det er studieturene. Der er god undervisning. Det er helt klart musicalen, fordi der får du mange venner. Musicalen er jo alt afhængig af, hvad du har meldt dig på. Jeg har meldt mig på orkestret, fordi jeg spiller saxofon. Men du kan også være skuespiller, du kan være danser, du kan være rekvisitør, og det er super fedt. Videre til Frederiksværk Gymnasium, det er alle mine venner. At jeg har fået en masse gode venner. Venner. Der er hygge i hverdagen. Og bare sådan samholdet, der er sådan over hele byen. Bedste ved Frederiksværk Gymnasium, det er... At man kan være en del af at sørge for, at festerne bliver arrangeret. Man kan være en del af hverdagscyklen på skolen gennem musikcaféerne og musikudvalget. Jeg har også haft en kinesebole, og jeg synes faktisk, det er rigtig lærerigt. Det sociale og mulighederne for at engagere sig, at man som elev kan være så stor en del af sit gymnasium. Der er masser af gode fester. Vi også kan påvirke realpolitisk at være en del af elevrådet og sidde og være med der, hvor der bliver taget de store beslutninger. Frederiksværk Gymnasium. Det er hyggeligt.